Jamen, er du på udkig efter ny musik, som du kan dykke ned i? Og er du til folk-inspireret soul, som man kender det fra 60-70'erne med Bill Withers og Otis Redding? Så synes jeg, du skal tjekke albumet Love and Hate ud med en fyr, der hedder Michael Kiwanuka. Det er et album med et vildt lydlandskab og virkelig soulhede toner og ørehængende melodier. Og han åbner albumet med et nummer, der varer cirka 10 minutter, hvilket er virkelig modigt. Så det synes jeg, man skal tjekke ud, hvis man har brug for ny inspiration.